Jeg starter med at komme 400 gram hvedemel i. Det må godt være stærkt mel, det vil sige over 12% protein i. Det kan I se på pakken. Dernæst 75 gram hakkede valnødder og 10 gram salt. Det blander jeg lige sammen, og så opløser jeg derefter 10 gram gær i 3 dl vand, og vandet skal være ca. 20 grader varmt. Og man kan godt bruge en ske til at opløse gæren i, ellers bliver det lidt klistret. Derefter blander jeg det hele sammen i en skål, indtil der ikke er mere tørt mel tilbage. For det vil ellers bare ligge ind i brødet, og det smager ikke så godt. Det kan godt klistre lidt, men dejen er ok. Jeg bruger hænderne, og man kan også bruge en ske. Det der sidder på fingrene, det vasker vi bare af med vand bagefter. Det er ikke noget problem. Så dækker vi skålen til med film og lader dejen stå på bordet i cirka 18 timer. Det behøver ikke at være så nøjagtigt, men hvis man går efter 18 timer, så er det perfekt. Når så de 18 timer er gået, så hælder jeg dejen ud på bordet, hvor jeg har drysset lidt mel på. Og dejen den klapper lidt sammen nu, men det er ok. Det skal I tage af. Og så kan I så forme dejen til et brød, og sørg for at der ikke kommer noget tørt. Så meget tørt mel med i dejen. Og bagefter så dækker vi den lige over med et fiskestykke, og her skal den stå og hvile i 2 timer. Når den mangler en halv time, så tænd for ovnen på 250 grader og sæt den tomme stegeså eller en jerngryde, bare det er noget der har et låg der kan komme på og kan tåle varmen, ind i ovnen og lad det varme mere op. Det er vigtigt at såen eller gryden er brændende varm, når dejen er klar til at komme i. Og den putter vi direkte i såen her, og så låg på. Pas på ikke at brænde fingrene, så det er over glående. Den skal så stå i ovnen i 30 minutter, og efter de 30 minutter, så tager man låget af, så al dampen kan komme ud, så vi kan få den dejlige sprøde skorpe. Men pas på, når I tager låget af, at den damp, der er inde i, den er meget varm. Jeg kan se, den mangler lige lidt farve, men ellers pænt. Så giver vi den 10 minutter i ovnen uden låg. Og så er brødet færdigt. Jeg har nu en rigtig god sprød skorpe og en saftig krumme. Så velbekomme.